Du synes, det er en dårlig idé? Ja, jeg synes, det er en dårlig idé, at jeg skal rappe på et niveau, så du kan bruge sangen i andre sammenhænge end film. Jamen, du rapper jo på dit niveau. Jeg kan sgu ikke rappe på et niveau, så det skal ud i æteren. Og så siger jeg til dig, det er derfor, vi har hyret kongen af dansk hiphop, Chief One, sidder klar derinde. Han får dig fra det her niveau, bang, lige derop. Jeg tror sgu på, hvis vi laver det her nummer godt, så har vi altså et nummer, der kommer på radioen. Jeg tror sgu... Et hit? Lille hit. Tror du ikke det? Altså, i første omgang koncentrerer vi os jo om at få lavet en sjov scene her i manus. Altså, et rap battle med en anden far. Jo, men det skal også være fedt. Altså, det skal være... Øjeblik, ikke for at være uhøflig, men jeg er hjerteløber. Det er sådan noget, hvor man skal bare være standby 24/7 og bare hjælpe folk, når de er nød, ikke? Så det håber jeg er okay, at den ligesom bare er på. Altså, hjertestopper og sådan noget, altså, så... Har du reddet nogen? Ja. Nå, vildt. Men anyway, lad os komme tilbage, fordi det handler lidt om, at du skal ind i en rolle nu. Jeg har jo tænkt lidt ud fra de ting, du sagde til mig omkring, hvordan scenen bliver. Og der er jo på den her efterskole, og du ved, jeg ligesom tænkte i mit hoved, det kunne være ret fedt, at du ved, så stod der et gammelt klaver. Yes. Og så var der måske en forstander eller en lærer eller sådan noget, du ved, der gik op, du ved, og så du ved, spillede. Og så en lavet beatbox. Og der så stepper du så op på scenen, tager mikrofonen. Okay. Jeg har skrevet det her, det er faktisk rimelig simpelt, så det er noget med, at du går op, og så laver du 4 linjer. Og så afvender du, og så kommer den anden far op og laver 4 linjer. Hvis du så får mere bifald end den anden far, så har du vundet. Nu tæller jeg. 1, 2, 3, 4. Jeg er Jønne Jojo. Jeg er altid klar. Weekendfar, men kald mig superstar. Ja, fortsæt. Jeg er alt for flyer. Battler du mig, æder jeg dig, så smut din vej. Ja! High five. Du skal bare tro på det. Vil du ikke sige det? Jeg vil lige sige, vi har jo talt om her til formiddag, Chief og jeg, at som rappen er nu, fungerer den ikke. Men det er nok også mest, altså fordi vi havde ligesom håbet på det, men du ved, så havde jeg så lagt en lydfil op, da vi lavede den her prøve. Jeg er bare ked af at sige det. Det er vildt. Der er mange, der har set det, men jeg har aldrig nogensinde fået et opslag med så mange kritiske kommentarer. Det var helt sindssygt. Det var en krigszone. Han er whack. Han kan ikke finde ud af rap. Han ligger dårligt på beatet. Hvad laver du, Chief? Det var sådan helt... Der er mange, der har set den, men responsen har været dårlig. Og det bliver man nødt til at rette ind efter. Ja, det er ikke nødvendigvis sangen, der er noget galt med. Nej. Det har været Franks måske personlighed og måde at rappe på. Og der tænker jeg, CC, kunne du måske være interesseret i at give et bud på den? Ja, altså, hvis du okay med Frank, altså... Så er det Onkel Jes, der rapper. Take it away. Okay, og jeg ved ikke, hvis Chief, vi kan da godt lave et hit, måske, eller... Ja, Thomas, det tror jeg virkelig er en dårlig idé. Jeg er ked af at sige det, fordi så kommer jeg bare overarbejde igen. Altså, jeg kan mærke, at jeg bliver nok nødt til at kaste håndklædet i ringen med det her, fordi det... Og i øvrigt, så har jeg sgu heller ikke rigtig tid. Jeg skal til fodbold jo, ikke? Altså, FCK kalder jo. Hey, guys! Det der klip vil jeg have trukket tilbage. Det er trukket tilbage. Godt, fordi det skal ikke ligge derude. Chief One? Hvad fuck er det for et navn? Ja, Chief One. Jeg tror, der også er en Chief 2, eller hvad? Så han er 55 år gammel, og så kalder sig selv Chief One. Og det der hjerte, det er bare det værste. Det er bare det værste her. Ja. Men har du den der hjerteløb bare? App, har du den? Prøv lige at tage den frem. Jeg har en idé. Prøv at bestille. Prøv lige at bestille lidt hjerteløb. Det er godt, det er godt. Der er hjertestop. Det er godt. Ja, det er en god prank. Jo, hvad kan løbe det? Trykker jeg derovre, skal jeg have lagt telefonen. Kom on nu. Nej. Gå nu ind. Ja, det er derinde. Har I hørt det der med Chief One? Nej. Jeg er fuldstændig rystet. Han er virkelig kommet alvorligt til skade. Nå, okay. Har formentlig brækket kæben, knækket nogle tænder. Altså, hans hoved er virkelig... Har han været i byen, eller hvordan? Nej, altså,
Jeg tror, han er ude som hjerteløber. Det er det, sådan forstår jeg det. Har man noget spor? Jamen altså, jeg kender ikke detaljerne. Han er ude som hjerteløber, og så bliver han åbenbart overfaldet. Jeg ved sgu ikke, hvad der sker, altså, men jeg tror ikke, han kommer til at rappe igen. Den er død. Walker's by Choice er færdig nu. Jeg tager lige fat i herinde nu. Ja. Ja. Det er mere, fordi jeg skal lige ringe til prins Joachim, så jeg vil godt have det privatliv. Det er en kæmpe... Men hils ham og sige, at vi er super... Ja, hils for helvede, Chiefy. Hils Chief One og sige god bedring. Ja, det gør Skal jeg. der sendes blomster, CC, eller er det peger det på? Jo, Jeg sender noget for os du alle. sender noget på nordisk vegne. Jeg sender noget på Nordsjællands vegne.